Godmorgen alle sammen. Lige nu er vi på vej ud til Sorø Gymnastik Efterskole på grund af, at jeg skal til sådan noget ekstra træning. Og Lilla, hun skal bare glo imens. Ja. Og bagefter så kører vi direkte ud til stallen, hvor vi skal have noget juletingeling. Alt muligt. Og så skal vi ride bagefter. Jeg kan også lige være. Ja. Jeg kommer op på rideklubben, og jeg har sjovt nok været til gymnastik. Og vi har lige skiftet tøj, og jeg har fået et like. Og jeg tænker, at vi går lige op til Kang, men det er altså lige om lidt det der julehygge starter, du kan se. Nej, vi er jo på folden. Nå ja. Så skal vi ikke, vi går op i stallen. Nå, ja, i hvert fald så er der en masse mad her, og vi skal også ride sådan en bane, der er herude, altså uden hest. Og så er der juletræ der. Ja. Vi skal ride en bane uden hest. Hvis jeg sagde jeg ude. Ja, vi skal lave en bane. WePlay. Og vi skal også ride sådan en bane, der er herude. Og vi skal også ride sådan en bane, der er herude. Men ja. Ellers så skal vi skal i hvert fald løbe en bane uden hest. Vi er på vej ned og hente Kang og Butte. Så vi skal løbe danse et eller andet rundt om det der juletræ, der var der. Jeg gider ikke, at jeg må vente mig om. Men jeg ved godt, det er dårligt lys. Sådan. Nu skal Husky bare op og gøre spil. Lad os komme, kom. Ja, det er fint. Yay, Husky, yay. Den er rejret. Okay, nu tror jeg, at jeg stopper. Så er vi klar til at gå ned, og vi kan faktisk ned lige lidt. Hun har fået en anden grin på. Sådan er fint. Så ja, vi går faktisk bare ned lige lidt med hendes fine grime, og selvfølgelig har hun fået tæt på, så hun ikke fryser. Det er utroligt, som du skal skubbe. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Så er vi danset rundt, og jeg, som I kan se, så er jeg sadlet op. Og vi skal bare ride en dressur og måske tage nogle sådan, små spring. Så lad os se, hvordan det går. Det kunne være sådan, at stille og roligt, jeg gider springe på en. Ellers så skal jeg få meget styr på. Men ja, vi giver det en chance. Kang virker meget stille og roligt, så jeg satser på at tage et spring. Den har ikke taget noget med, så det kunne skrive den, jeg sådan vurderer på. Men jeg håber, hun er stille og rolig, fordi vi kan da godt springe lidt. Så har jeg mude, og Kang er kommet ind, og vi har reddet. Hun var faktisk super god, og vi tog på spring, sådan 60 cm, vil jeg gætte på. Og ja, hun var rigtig god. Lidt hurtigt, så afstanden passede hver gang, men ellers super fin. Ud af det, så har jeg også lige hentet hø til hende, som hun spiser nu. Og så mangler hun kun lige mad. Og skal jeg bare lige mue hos den anden der, ja, mue hos. When you say you love me, no, I love you more. And when you say you need me, no, I need you more. Boy, I adore. Så har jeg givet mad, og ja, jeg vil bare slutte den her af, fordi ja, weekenden er gået. Jeg mangler kun en uge, og ellers så sker der ikke noget andet spændende, så hej hej!